not a Pullman. Er der støv, eller hvad? Jeg siger, hvad glor der på? Skal du glo? Hvad? Og kæft, hvor er der grim, mand. En stor, fed ko. B-ko, mand. Hvad fanden laver du, mand? Hvad helvede laver du, mand? Skyder du mine køer? Jeg må da undskylde, jeg vidste ikke, det var din det der. Jeg kan godt sige dig, den ko der, den får du lov at stande. Hvad skød nogen med? Det er bare sådan en Desert Eagle. Israelsk militær. Du kan bare tage den. Det er godt nok. Det er godt. En tung krabat, hva'? Ja, det er det største håndvåben, der nogensinde er blevet produceret. Du må gerne få den. Så er vi kvit med konen der, ikke? Det er også en okay bøsse, du har der, hva'? Ja, det er en Georg Christensen. Det har været min fars. Vil du prøve at holde den? Må jeg godt det? Jeg skal lige se den her.